Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Inger Stungland, og vi er i 3-toget. 52, 93. Med røde dør. 54, 93. Og røde dør. Og 50, 93. Og 52, 28 med røde dør. 54, 28. Og røde dør. Og 50, 28. Og kører samtidig med Nordjysk Jernbanetog, lint nummer... Nummer 7. Og min navn er Dag Egger Stungnal. Husk at smide den video et dobbelt like. Og herude har vi også lint nummer 6, der ude på sidesporet sammen med lint nummer 13. Min navn er Dag Egger Stungnal. Husk at smide den video et dobbelt like. Ellers så ses vi bare i næste video. Her fra Aalborg Banegård 2019.